Den næste er også en gyser. Den er barsk, og den er uhyggelig, og den er hammeroverraskende. Den ser ud af lidt mere end den første, vi præsenterede. Spor af liv hedder den, og er bestemt også til de store børn. Jeg vil sige, at børn under 10 skal ikke læse den her bog. Netop fordi der er familieforviklinger i en grad, som ikke behøver at blive udstillet for små børn. Den handler om Julian. Julian, han har en lille søster, der hedder Liv. Og Liv, hun er måske det der spraglende unge menneske, der absolut ikke lever efter reglerne. Hvor Julian, han er lidt tør, kunne man godt sige. En aften, der kommer Liv ikke hjem. Det gør hun heller ikke dagen efter. Og Julian, han bliver utryg ved det. Og han begynder at undersøge hendes netværk. Og der kommer ting op som sugar dating, der kommer stoffer, der kommer hård druk. Og jeg bliver nødt til at sige, at der er ikke en god slutning i den her bog. Det er ikke sådan en, hvor man lige tænker, det er godt det hele, overhovedet. Så man skal altså have lidt nerver for at kunne læse den. Til gengæld er den læst på et par timer. Den er også rimelig nem. Den er lavet specifikt for børn, der har svært ved at læse. Så voksne. Så et godt gys til store og små.